Repair fra Raspberry. Nok det absolut mest solgte produkt. Det her er en salve, vi har vundet rigtig mange priser på, og vores absolut mest vindende produkt. Den er lavet af seasmør, kakaosmør, bergamotte, olivenolie, tisolie, bivoks, lanolin og intet andet. Og har du intet at skjule, hvorfor så ikke bare sætte ingredienserne på forsiden? Fantastisk til sprukne læber, sprukne neglebånd, rød hale på babyer, solskader, brændenældeangreb og meget andet. Jeg har den her stående ved siden af mit natbord, og så smører jeg hele ansigtet, hænderne og fødderne ind en gang imellem om natten. En fantastisk fugtmaske til min hud. Kommer også i en mindre størrelse, som jeg kan have i min lomme. Repair. Nu behøver jeg kun at bruge læbepomade 1 gang om dagen.